Hallo og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen lave det her skin bestemmer challenge tingeling igen. Det er vist nummer 7, der tror jeg. Vi har lavet en del, og det er faktisk meget grineren. Så der er nogle challenges, jeg har gjort klar. Og igen, jeg har ikke fået meget siden sidst. Hvorfor lægger det sådan? Sådan der. Så, ja. Men jeg kører lige hurtigt igennem her. Bada, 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 bada. Det er meget hurtigt, men altså... Ja, yeah. Sådan er det. Jeg tager det en evighed. Så sådan der. Ellers hvis vi har bare en idé til et challenge, så kan jeg finde en skin, der passer. Men det jeg er klar i dag, det er Castaway Jonesy. Jeg må ikke åbne kister eller drops. Han er fattig. Han må ikke gå og åbne nogle kister, de er for værdifulde. Så det er floor loot. Jeg ved ikke, må jeg tage ting fra folk, jeg nakker til? Det går ikke, må det. Det går være, at det hele skal. Jeg skal finde det for floor loot selv. Og healing, det må jeg godt få. Men ellers, altså våben, det skal være fra floor loot. Og så er også bosser for eksempel. Hvis man nakker Iron Man for eksempel, så hans ting må jeg godt bruge, fordi det er ikke kommet fra en kist. Så der med, at jeg skal sidde i en bil. Jeg må godt sætte mig ud på passagersædet og begynde at skyde, hvis jeg har lyst til det. Jeg skal bare være i en bil. Ja. Så Tony Stark, Iron Man, der må jeg bruge Iron Mans ting og de der energy rifles som det eneste. Så har vi Mystique, den er lidt tricky, det er altså der mening med hende. Den første person, jeg nakker, så jeg håber, jeg får et kill, ellers er det lidt svært. Så ud fra det skin, den person har, der skal jeg finde på en challenge. Det går, at det bliver meget simpelt, som man kunne bruge en eller anden form for våben eller sådan ting, men hvis det er noget, der giver sig selv ellers, så kan det blive det. Så det, hvad det præcis bliver, det ved jeg jo ikke. Det må vi finde ud af. Her er Dr. Doom, jeg må kun bruge loot fra Dooms henchmen. Og så må jeg også bruge hans våben. Ja. Så har vi Flash. Den har jeg brugt i en video før, hvor jeg legede lidt med det. Der skal jeg have speed på, så det skal være Chili og alle de der speedfisk. Og så, ja. Så må jeg skyde folk. Den anden superhelt, det er den retarderede en af slagsen. Det retarderede æble der. Den er lidt, ja, spøjs. Der skal mine ting, de skal være i et andet slot, end de plejer. Så jeg plejer at have shotgun i slot 1, AR i 2, og så sniper lidt sådan G3. Så det kan være, at jeg skal have shotgun i slot 4, og så skal han AR i slot 1, eller sådan ting. Sådan noget der anderledes, og så hvis jeg bliver for vant til det løb af gamet, så kan det være, at jeg bytter rundt på det igen, må lige se. Og så hende her, den giver måske ikke så meget sig selv, men det er lidt alligevel. Ingen pickaxe, og det er simpelthen fordi, jeg har ikke pickaxe, det passer til hende, og det irriterer mig lidt, at jeg aldrig fik fat i den. Så når jeg har en, så må jeg ikke bruge nogen pickaxe, når jeg har ikke den, der passer til. Jeg har de her dualies, men ikke den originale, så ja, jeg må ikke bruge pickaxe med hende her. Så det betyder, hvis jeg skal tage en svæg, så skal jeg skyde, og ja. Ja. Jeg tror, det er det. Hvis jeg har nogle idéer, skub dem ned i kommentarerne, eller så lad os bare komme i gang. Ja. 3, 2, 1, hit. Ej, okay, vent, jeg skal lige have en anden, fordi det havde jeg sidst også som en af de første. Jeg skal lige komme i gang med den. Okay, fint, det er fucking det, jeg starter på den her endnu, hvor det var. Det bliver rigtig godt. Kreds. Ja, jeg skal lige være klar. Jeg er klar. Nå, okay, jeg er klar. Åh, den der. En blærerøv. Ja. Og hvem så han? Jeg er jo ikke inde, altså. Jeg er inde. Sådan. Let's go. Kønne. Jeg må kun bruge Stark Rifler og Iron Mans superhelte ting længere end jeg. Bimse. Jeg skal stå på græs for at skyde. Den er ikke dum. Jeg skal have boss loot, så I skal lige carry mig til at få noget af det boss loot der. Så skal vi lande ved sådan en crash site, så jeg kan få et våben. Eller Bimse kan få et våben til mig. Og så tænk på, at du skal hjælpe mig med at få et våben. Så synes jeg, du er lidt langt væk. Trykket lige change setting, og jeg har stadig ikke været altså. Vigtig setting til det. Det gør, der er en Stark Rifle i den her. Det var der ikke. Der var en Storms Tornado. Det er utility. Det må jeg godt bruge. Jeg kommer med helikopteren. Lad mig flække den. Okay, bare flyve. Kan jeg ikke bare skyde dronerne ned, eller flyve ned? Ja, det tror jeg godt, at man... Men der kommer en anden her der. Er det også dem? Det er dem også. Bimse, du skal have våbnet. Bimse. Sådan, og så føster du ham. Nice. Så må jeg også skyde. Wait, jeg kan nu holde øje. Det er nu. Han er ret hvid. Han er ret hvid. 50 hvid. Han er bugget. Han er død. Han er nemlig død. Nej. Så er der fanden død. Der er en LMG og en SCAR. Og der er... Der kommer en bil. Er der en shotgun? Der kommer en bil. Der kommer en bil.
Incorrect. Oj, oj, oj. Hey. Kom igen, min ven. Nice. Havde han mange AR skud? Jeg ved ikke, jeg er ikke derinde. Han havde en ekstra skar. Og mange AR skud. Nice. Han er blevet der. Nej, det står Robert og begyndte at grine med det hele. Så lød han. Ain't knocked. You noob, Godzilla. Okay. Iron Man. Den må jeg bruge. Den må jeg også bruge, den der. Hvordan? Ikke nogen, der er ret rundt med sådan et midtkit, du? Nej. Nu. Hvad er her? Det er jo service. Ja, han polider det her. Er det vores trap? Ja, han er cracked. No. Ja, det er vores trap. Vi vil gerne op til mig nu. Jeg kan få en med storm der. Der er ingen match næsten. Det er selvfølgelig lidt veldig. Der er en low. Er det ham der? Det er ikke ham der. Det er Wolverine. Hey, en cracked os Wolverine, tror jeg. Pickaxe! Ja, han er et HP, så det kan du godt. God, man. Man er ikke så hurtig i vand, når man går efter pickaxe. Jeg kan ikke ramme ham. Jeg ved ikke, hvis kom han kan slå. Ja, og svinge med pickaxen, så er det slummet fra mig. Satan vandig. Ja. Prøv da nok lige, at det var en god start. Skal han noget LMG only? Det vil være alt andet, der er skidt. LMG only, sagde du det? Ja, det bliver du nødt til at have på en af skinsene. Okay, jeg skal lige hætte. Og så skal du have sådan et skin, som overrider alle vores challenges, så vi alle sammen kommer på LMG, og så skal vi bare get in. Det er noget vildt. Jeg håber, at den kommer på en af dem, jeg fandt på en dårlig idé til. Jeg skal på surfboard. Jeg må kun tage blå ting med. Jo, de er der. Jeg kommer på blå våben. Jeg må ikke åbne kister eller drops. Jeg er fattig. Jeg må kun bruge pumps og revolver. Hvad fanden er surfboard? Er den i lige? Er den der silver surf ting? Den. Nå, den! Det er vel stadig utility, men det må du vel godt bruge. Må du ikke? Ja. Det er vel... droner, det må jeg nok heller ikke tage fra. Det er en charge. Ja, det er flot ud. Så vil jeg gerne. Nej, det var fedt. Peace. Så vil jeg ikke. Få mit liv. Har du crack? Nok. Der er en herovre. I toppen. Den er den tager jeg lige med. Wolverine hopper ned i hovedet før. Okay. Han lå lige bag det træ her. Jeg lå og flyttede mig også bag ved ham. Ram 30. Jeg bruger den her og ser hvad der sker. Oh fuck. Oh. Han er 1 HP. Skide godt. han er ramt på lidt skjold. Han lå. Nice. Jeg flapper mere her. Og en blå charge. Hvad for noget, siger vi? Om der ikke er fuld. Chuck? Jo. Jo. Der er sat med en bus. En bus? En bus. Nå! På den måde. Hvad er der en, der går på den? Okay, vi. Nice. I skal du længere end blå shotgun. Ja. Jeg tænker, jeg kan godt tage loot fra dem her. Det er okay. Har du mange chucklads i stedet? Spændende det der. Isko, jeg synes, jeg er lidt ugly i forholdet til Isko Gaming. Kan vi få en til at skyde den der? Jeg kan godt lide ideen. Det er lidt ærgerligt, at lige præcis var sådan en, der ramte os på vej op. Ja, det kan vi storme. Der er en, der løber ud i stormen næste. Ja, der er en på mig. Isko! Åh nej. Det er ikke... Not the time. Det når jeg ikke. Jeg skal lige... Det er jo godt at gå ind, det der. Den er ude i zonen. Det er nu eller aldrig. Ja, det er det. Der er en lige under os. Det snakker vi aldrig nogensinde om. Ej, hvad nu, Kønne? Hvor skidt er det her, Kønne? Den gad ikke lige sætte den der bounce pad. Jeg trykkede den, satte den ikke, og så... Og så ville du ikke lige bygge noget, der kunne gribe dig? Det nåede jeg ikke. Det snakker vi aldrig nogensinde om, det der. Det... Ui. Kan jeg ikke. Det gjorde det der. Jeg er inde. Sådan. Femse. Jeg må kun skyde inden for huset af, og jeg må gerne bygge et eget hus. Okay. Loot fra Doom Henchmans og Dooms tingelinger der selv. Og Isko.
Jeg er simpelthen Karuni. Karuni, okay. Jeg skal den i start, så der... der splitter vi sgu. Ja. Jeg går ned under. Ja. Skal bare lige lade være med lave. Han hens med ned under, Bimse. Jeg kommer. Han støj. Han er... Han vil have været til landet. Sådan! Han fik... Åh, han går nær. Der er tre mand på mig. Yeah, og... Det er dig, sgu. Ja, du kører den ene ned. Ja, go, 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 go. Løb! Den helikopteren! Go, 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 go! Go! Yeah, jeg har 0 mats. Han er ret 50. Han er 50 igen. Nice. Han er mats. Så har jeg lige været ude. Ja. Ej, er det dumt? At split drop, det er også lidt uheldigt time, altså med challengen, at er det som det skulle i. Ja, ja. Altså, jeg vil sige, jeg skulle nok have landet lidt mere sikkert. Nå, ja. Det er så uheldigt, at jeg ikke kan blive til She-Hulk-versionen. Jeg skal lige hurtigt finde noget, sådan jeg ikke snyder. Lige to sekunder. Kun sniper. Disco. Kun grønne ting. Jeg må ikke bruge pickaxe. Du må bruge pickaxe? Nej, for jeg har ikke den der pickaxe, der er god til den. Så jeg skal nok folk med fall damage. Ja. Så skal jeg måske lige have nogen af jer til at farme noget for mig. Det kan jo blive problem. Det er et problem. Det er ikke et problem, for jeg bruger ikke noget med. Altså kan jeg få de mats iskorn farmer, det er smart. Sådan der, op og nakken. Jeg leder efter en... Sniper. Okay. Okay, stop på. Sådan. Jeg må stadig ikke... Jeg mats, mand. Okay, han gik op. Der er sådan en over mig her. Der er to mand her nu. Please hente jer farmer ham her. Jeg har ham, det er helt vildt. Farmet, han er farmet. Det er ikke meget, han er farmet. Der er en, der er helt vildt. Det er ikke master, det der. For helvede, Bimse, gå ud og fucking hjælp. Med hvad? Nej, han er våben. Jeg har jo ikke våben. Du er der nade. Der er to, der er helt vildt. Det må jeg jo ikke bruge, det med at samle op i en fejl. Oh. Ja, det er fedt. De to, der bare er intet HP. Ja, der er ingen match. Oh my. Cracked. Malo. Ha! Ha' mats, please. Gør han ikke. Det var så nice. Åh, jeg er hurtig inden. Oh, what? Let's go. This is the one. Hvem starter? Det går Bimse. Jeg skal bruge den der Thor-ting, fordi... Det skal du bare ramme folk, eller skal du kun nakke? Jeg skal dræbe dem. Jeg har altså ikke givet, bedre mening at bruge Thor. Nå, okay. Men jeg har ikke. Nå, jeg skal sidde i biler. Men jeg må godt skyde fra biler, men jeg skal være i biler. Jeg må kun bygge med ting, jeg får for lave her. Jeg skal ændre mine challenges hele tiden, for hver en ting, når jeg nakker en, så skal jeg have challenge med det skidt. Okay. Der er en lama. What? Så det er jo nemt nok, kan man sige. Så må jeg også bygge det her game. What? Det plejer du aldrig at gøre, jo. Nej. Jeg får ikke lame af. Ah, men altså. What? Der er mange mennesker. Ja, det er der faktisk. Jeg lander... Jeg ved, at den nakker om, der er en B, der har lame af. Hvor er der våben? De er altså en blød våben, jeg ikke. Ja, der er Mads. Det er ham der, tror jeg. Han er ramt. 60. Han... Det er ikke fedt. Næh, hvorfor lander der så mange i min hjælp? Ikke. Nej, man kan ikke rigtig gøre så meget. Tre mand ned. Yeah. Jeg må kun skyde shotgun. Og Bimse. Jeg er Fundok, jeg må ikke snakke i fights. Åh oh, nej. Og Kønne. Jeg skal finde på en challenge den første anden. Jeg er squad leader, hvilket betyder, at jeg bestemmer, hvor folk lander, og vi må ikke lande sammen. Så. Åh nej. Jeg vælger, at Isko, du skal lande ved den tankstation. Okay. Så skal Bimse, du lander ved den bro der. Jeg lander der, og Kønne, du lander... du lander på den tog. Du lander bare på toppen der. Ja, okay. Jeg ændrer min position. Nej, må man godt det så? Som squad leader, okay. Vælger jeg lige at sige, jeg tager den her lame. Okay. Nej, der er en, der tager den!
Wait. Og der er en anden lama der, som du måske kunne lande på som squat leader. Altså hvor meget squat... Som squat leader vælger jeg lige at sige at gå tilbage. Ja, der er jeg tager styringen i løbet af gamet, det ved man aldrig. Nej. Jeg har fundet en big pump. Ja, den skal jeg. Som squat leader siger jeg. Jamen, der var en harpoon i den her lastbil, så det er jeg rigtig glad for. Men som squat leader siger, at de kom lige herind, fordi de skal lige have noget helt tyndere. Har du en sniper? Fremme er det kulde våben, så troede det var noget godt. Så er det en sniper. Mr. Squat leader, behøver jeg det? Hvis Mr. Squat leader, ja. Må jeg godt hente den lama, der var herovre, som de andre ikke tog? Jeg har fuld. Hvad er du fuld liv, men vi skal da lige hygge i, sgu det skal vi da. Squat leader, må jeg godt hente den lama der? Vil du have en lama mere? Ja, ja, det må du. Okay, tak. Og om der skal splittes match. Nej. Altså jeg har en grøn. Altså der er det jeg har fået fin våben, men jeg gider ikke sige hvad det er jeg har fået. Så det vi tager ind til kønne og hygge. Okay. Så der har du fået fin våben. Jeg fandt en blå sniper. Tak. Kønne. Ja. Hvis du lyver over for squad leaderen, ikke? Jeg fandt en lilla charge. Okay. Den skal side grades. Og så må jeg godt beholde den, så er det helt i orden. Så skal jeg nok sejke med den. Jeg kan ikke lide den her, ja. Den er jo lige... Nej. Jamen, det skal... Nu flytter du. Fucking, de der gassønder står de værste steder. Nej, der spiller jeg lige med. Det skal hele tiden. Ja, det gør... Ja. Der ligger... Squat lige, der ligger matcha ind. Ja, det... Værsgo. Hov! Nej, for helvede! I skal runnes nu. Der er en op over os. Ah, okay. Cracked. Ja, vi er det fanget der. Det var en banan. Hvad kunne godt... Isco! Vil du gerne have den? Det vil gøre, at jeg kun må bruge shotgun, ikke? Okay, Isco, den må godt få. Hvad er godt skin? Hvad er godt god challenge til en banan? God challenge til en banan? Ja. Altså, der er kun helt en banan, men den er måske for åben lys. Så så en god challenge til en banan. Legendary only, og så tager du den her. Åh, true. Legendary only. Kønne, giv mig din charge. Jamen der er det, jeg lige kan finde. Jeg kan lige upgrade. Det er jo mega smart. Er det en del af challengen, Bimsø Gaming? Det er det da. Det er da legendary våben. Det synes... Det er dig, der lige det. Du kan bare sige, du må have den. Nej, det må han ikke. Ja, det er rent nok. Giv mig den. Hallo! Nej. Der synes jeg lige, vi skal snakke om tingene. Saki, er du virkelig ikke en særlig god squad med? Så har jeg ikke nogen shotgun. Hvad er det for noget? Iron Man's hænder, Mythic, det er også guld. Okay, kan du gå på den her så også? Hvad er det? Ja. Hvor fanden er den? Hey, hvad har du? Okay. Jeg har en shotgun alligevel, så det er... Værsgo. Den er forsvundet. Den er forsvundet. Det er... Du er ikke langt fra det der, hold da. Nej, det var ikke en bulbom, det der. Nej, det er Combat? Kan man sidequake den? Ja, den er farve af den. Den er blå. Lille? Nej, man kan ikke sidequake, nej. Man kan upgrade. Gider jeg have løbet med en guld combat? Nej, det er ikke så mange værd til. Okay, fuck it. Jeg synes, at Kønne skal give hans guld combat til en også. Succes. Oh my god. Jeg synes, vi skal åbne en guldcharge i det ærterbær. Det synes jeg også, der vil være rigtig irriterende. Så har jeg lige spillet 600 mats. Skyt en i! Oh my fuck, den kunne jeg upgrade i stedet for den der. Ja, oh my. En knocked, en hej. Der skulle der. Det kunne gå rigtig galt. Jeg blev lige dobbeltpumpet. Og jeg smed Iron Man's Unibeam i min vej, det er ikke fedt. Er der ingen skjold eller noget? Ej, han er lort. Øj, han død. Huh. Jeg big pumps alle sammen. Jeg synes ikke, det er fedt. Følte du, det er der, jeg gerne vil sætte den? Cracket en. Nej, der var tre mand på mig, de er alle big pumps. Den ene, han er cracked. Nej! Ej, kom igen, du var altså godt forsøgt. Den tager jeg selvfølgelig på min kappe som squad leader. Det er okay. Ja, det...
Hvad med dig, Kønne? Ja, man kunne pickaxe, så det er lidt snydt om man i hånden lige nu, men sådan er det jo. Sådan. Jeg skal bare sidde i biler, når jeg skyder. Og jeg skal til Stark. Det er der også. Ej, I skulle, hvad fanden laver du? Hej! Han gik ud af døren. Lov på bimse. To på bimse. En nok. En er pludselig mig, ja. Han rammer det. Død. Hvis vi begynder at sige noget dumt, så kan vi egentlig bare begynde at skyde på folk. jeg tager damage, jeg tager damage. Han er helt sjovt, han er knocked. Helt laser. I skulle ikke, det er ikke, det er ikke Tokyo Drift lige nu. Det er ikke Tokyo Drift. Ah, den der. Du er godt nok væk. Jeg kan godt få jer med over, bare Ole. Okay. Er I klar? Ja. Redningsmissionen. Ellers så finder jeg bare en anden bil til, I skulle ikke bedre. Altså, var der nogen her? Okay, det er måske ikke lige the way. En arm på lidt skjort, en cracked. En headshotet. Se, det er lidt anden gang, det der sker. Ja, lidt. Anders, se mig. Okay! Au! Kun skyde mig i vandet. Kønne. Jeg skal være fast. Chili eller de her speedfisk. Bimse. Surf. Surf. Og jeg må nok folk med forlæns. Åh. Hvor jeg køber igen, mam? What the fuck? I skal gå her. I skal gå. I skal gå hurtigt. Tak. Ja. E. Ned over vejen. Crack. Har du indsat en master? Der er mere end en. Eller er de højt op eller noget? Der er mere end en. Jeg er nødt til, at de skal løbe væk. Eller der er en palme. Du skal omlivet til mig. Ja, yeah, men jeg er nødt til at løbe selv. Det er okay, du skal med ud, og jeg dør. Cracket en. Knocket en. Jeg kommer bare med ind, de ja, de holder bare i bund. Det er ikke masse. Jeg kan ikke køre den bil her. Den kan simpelthen ikke det. Oh fuck, oh my fucking god. Oh, der er mange hold her, det er helt vildt. Er der så to? Er mere end to. Er det? Ja. Han gør det ikke. Det gør han. Jeg tror hele søren var der. Altså, jeg tror ikke, der var folk andre steder end det. Nej. Der var fandme mange hold. Ja, jeg kan godt tage en. En mere. Ja, jeg tager også en mere. Hvor er beams? Nej, vi er hurtig. Jeg er næsten inde, bare mødes han med mig. Hvad? Hvor du helt laver? Hvad? Jeg ved, jeg er jo ikke engang inde nu, så sikkert. Jamen man altså. Det der med græs. Græs! Ja, ja, jeg skal have Doom Henchman loot. Eller Dooms ting der. Og jeg må kun skyde folk med de der piu-piu. Stark rifler? Ja. Det er ikke fedt. Jeg ramte ham med en bil. Han er vinde, han er vinde. Han sidder ind ved siden af mig. Men jeg kan ikke. Jeg fik hans ager. I kan ikke skyde på stand her. Okay, spillet! Jeg ramte 71. What? Han er død. Jeg ved om den forsvandt. Ja, lidt. Der er stadig, der er stadig nogen nede under. Okay, siger du? Okay, ja. Det vil jeg gerne. Prøv ind i bilen, hvor er jeg. Han er ramt på 60 skjold. Nu er du nede. Der er kæmpe mange på mats. Jeg har guld. Jeg har 40. Nu har jeg 70. Byg mig højt. Jeg tror ikke, jeg kan komme op på bakken. Det er ikke rigtig match til. Det kan jeg. Okay. Jeg kommer med ind til jer, men jeg kan bare ikke fejle, før vi er på det. Ja, jeg står og kigger ned. Okay. Oh, shit. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yeah. Okay, what the fuck? Yeah. Det er jo ikke så fedt, det her. Nå, nej. Okay. Ja. Yeah. Skal der sgu klotches på noget glas? Oh my god, de laser. Det var simpelthen det. Det var ikke lige det bedste slutning, men jeg orker simpelthen ikke spille mere, fordi jeg har det så fucking varmt, når jeg sidder her og optager. Mest på grund af det her facecam-lys her. Det, man får vildt varmt af det, og så jo mere man har det varmt, så ja, så spiller man bare ikke særlig godt. Men det startede godt nok, gik lidt ned ad baksiden, men sådan er det. Man vinder ikke altid, og det er altså det er sjovt det her. Jeg kan vel godt lide at spille dem, men det er også hårdt nogle gange, fordi det der, ja, man skal spille sig anderledes. Må det også meget grinere, men det, ja, det er også lidt hårdt, som sagt. Ja.
ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Jeg prøver bare at sige tak, fordi I er med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid mig gerne et like, og eventuelt skriv ned i kommentarerne, hvis jeg har nogle idéer til nogle challenges. Ja, jeg tror bare, at det er rigtig godt. Hej.